Tak, formand. Som det har været nemt flere gange, så er forslaget en del af den skatteaftale, som regeringen indgik med Dansk Folkeparti tidligere på året. Kort sagt skal indførelsen af denne deltagerbetaling for dansk uddannelse bruges til at finansiere en del af en politisk aftale. Dette er og bliver en ren dansk beslutning, som man naturligvis er i sit gode sinderet til at træffe. I al almindelighed vil hverken jeg eller Javnaðarflokkurin blande os i, hvordan man vælger at finansiere en politisk aftale her i Danmark. Vi har tværtimod en lang og god tradition for, at vi netop ikke blander os i hinandens indre anliggender. Når jeg alligevel vælger at tage ordet, så er det fordi, at dette kan komme til at ramme såvel færinger som grønlændere. Det fremgår sådan set direkte af lovforslaget. Lige denne del af lovforslaget synes jeg, at man burde overveje en ekstra gang. Som det mindste burde man i udvalgsarbejdet få klarlagt, hvor mange henholdsvis færinger og grønlændere bliver ramt af et krav om brugerbetaling, og hvor meget sparer den danske stat med at udelukke denne gruppe af færinger og grønlændere, som måske i forvejen har det svært både økonomisk og socialt. Og man burde måske også overveje at undtage færinger og grønlændere ud af lovforslaget. Derudover kommer lovforslaget lige oven i en meget nedslående beslutning om, at nu skal man ikke længere kunne studere færøsk som tilvalg på Københavns Universitet. Med dette lovforslag nu vil man så forringe visse færingers mulighed for at tilegne sig dansk. Det er en kedelig udvikling. Derfor synes jeg, at man åbent og ærligt skal tage en diskussion om dette lovforslag. Fordi det bliver man nødt til, da man vælger at nævne færinger og grønlændere i dette lovforslag, og at disse færinger og grønlændere muligvis kan rammes af lovforslaget. Man kan spørge, er det et signal, som man vil sende om rigsfællesskabet, at det er et rigsfællesskab, hvor dem, som har allermest brug for det, skal have penge op af lommen for at tilegne sig hinandens sprog. Det synes jeg, vi skal sætte os ned og tale om, og så er jeg sikker på, at der nok skal findes en god løsning på det. Tak for ordet, formand. Tak til hr.